Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så du kan blive del af Wicked Mantis crew. Og vi skal tilbage, hvor vi sidst slap Resident Evil Zero. Og jeg kan ikke huske, hvor jeg kom til. Jeg ved ikke, om jeg skal den her vej. Det finder jeg nok ud af. Det er længe siden, jeg har spillet det, så så jeg skal lige finde ud af, hvor vi skal hen og sådan nogle ting. Jeg kan være, jeg skal ovenpå. Hvis jeg husker rigtigt. Åh nej. Jeg kan ikke. Okay. Den vej skal vi ikke hen. Kan jeg huske. Den vej skal vi ikke hen. Fordi de der, de eksploderer selv, sådan jeg kan komme tilbage efter. Så vi kan ikke komme derind endnu. Så jeg tror, vi skal. Jeg kan ikke Nej, det kan jeg ikke nu. Jeg får sådan en pistol, hvor jeg kan hive mig op og sådan ting. Åh nej, ikke mere af de der zombier vel. Jeg tror, jeg skal den her vej. Skal jeg gennem køkkenet? Ej, jeg tror, jeg skal ovenpå. Skal lige se, om der er noget her, vi skal. Ja, jeg tror, vi skal herind. Ja, det er her, vi skal. Jeg ved ikke, om jeg kan gøre det. Åh nej. Der er masser af skud til mig. Og så er der det her. Åh, nej, det kan jeg ikke. Okay, jeg skal lige jeg skal lige se, hvordan var det nu, jeg kan der. Sådan. Og så der. Åh nej. Jeg skal smide noget væk. Jeg kan også give den til min anden partner, måske. Hvad skal jeg give ham?
Allergi. Jeg tror, jeg vil give ham den der. Allergi hende. Ja, sådan. Så næste gang, at han kommer, så... så... Åh nej. Åh, jeg skal bruge ham den anden der. Hold op. Og jeg ved ikke. Skal vi se. Hov, oh, var der ikke noget, der blinkede derhenne? Har der været mig? Jeg tror, jeg skal herind. Okay, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke helt huske, hvad jeg skal. Men jeg ved i hvert fald en ting, at jeg... Der, åh oh nej. Ja, den blev jo låst op efter, at jeg... Hende der, hun satte det der til. Åh oh nej. Det kan jeg godt huske, det her. Sådan. Jeg skal lige se, hvor meget plads han har. Okay. Det er fordi, at jeg... Jeg kan huske, hun... Han skal have vist have nøglen. Oh no, tryk. Sådan. Sådan. Og så skal han have nøglen. Tror jeg. Sådan. Åh nej. Hov, oh, det trykker lige forkert. Hvad så? Jeg kan ikke huske det. Hvorfor går jeg ikke bare tilbage og ser, hvad det er, jeg skal bruge den nøgle til? Examen. Står der. Zoom. Conductor room. Conductor, har jeg ikke set den før et eller andet sted? Jo, jeg tror, jeg ved, hvad for en dør det er. Jeg ved godt, hvad for en dør det er. Jeg skal ud herfra.
Så vi skal herhen. Hun må lige holde lidt ud, hende der. Og så tror jeg, det er... For det var en dør, der ikke kunne åbne, som hed noget, også hed et eller andet. Det er ikke den, det er heller ikke den. Hov. Heller ikke den. Der. Yes. Yes, det var der, jeg tænkte nok. Åh nej, åh nej. Og der er en map. Hvad er det for en knap? Der er to af de her slags, men hende der skal bruge den, han kan ikke bruge den alligevel. Så det er dumt at tage den. Alligevel så. Det er bedst, hun gør det, fordi hun kan mix og eller der. Åh nej. 15 skud. Det er ikke nok. Jeg tror godt, jeg ved, hvad der skal ske her. Åh nej. Åh nej. Please, ikke hvad jeg tror. Okay. Det her bliver sjovt. Jeg har 15 skud, og jeg har ikke noget ordentligt våben. Jeg tror ikke, jeg overlever. Hvad er det? Gispinsæt, hvad sådan skal man bruge det til? Åh, yes. Jeg tror ikke, det er nok. Åh nej. Og hvis jeg husker rigtigt, så fylder den der for to. Er det gør den. Det er kun indtil videre. Yes. Men jeg vil ikke bruge den nu, før at jeg møder op til den. Jeg skal lige være sikker på, at alt er det, som det skal være. Jeg tror ikke, jeg kan løbe væk fra den, for at være helt ærlig. Okay. For at være helt ærlig, jeg tror, jeg kommer til at bruge den nu. Jeg skal bare sørge for at være klar på det. Jeg skal
my god, det her bliver ikke særlig sjovt. Oh my god. Oh nej. Kom nu. Kom nu. Og jeg kan ikke døde den. Prøv så. Okay. Det er sgu da ikke meget til. Men åh nej. Så må jeg efterlade. Jeg skal lige se. Ja, jeg får den faktisk alligevel senere. Hov. Sådan. Hold op. Jeg skal bare være sikker på, at alt er, som det skal være. En mappe. Okay, jeg skal lige se. Jeg skal tilbage til køleskabet, tror jeg det er. Eller det der køkkenet. Og jeg kan jo gemme. Okay. Ja, jeg kan ikke gemme. Jeg kan ikke gemme. Jeg bliver nødt til at fortsætte. Jeg kunne gå tilbage, men nej, nej. Så. Nej, det var ikke der, var det? Nej. Det var det ikke. Sådan. Nej. Jeg kan faktisk gå. Jeg skal jo igennem her. Så skal jeg. Den var lukket, ja. Og hvor er du? Der. Nej. Hold op, det klarer jeg smurt. Oh my god. Jeg skal lige se, hvor meget liv har jeg. Fint.
Ingen problem. Nej. Det var ikke lige det, jeg skulle. Jeg tage den der nøgle, der var der. Der var en anden nøgle, jeg skulle have. Skal vi se. Der. Det er rigtigt. Vi skal være to om det. Så blev den låst op. Oh shit! Oh my god, chok! Tom flaske. Oh nej, det vil jeg ikke. Men det her, jeg kan lave Molotov cocktail. Jeg skal lige Ice Picker. Jeg skal lige se på en den anden. Om der er noget, hun skal bruge for at komme herud. Okay. Ej, det er forkert. Sådan. Jeg glemte lige at give den. Sådan her. Oh my god! Hvor mange er der?
Hold up. Men nu ved jeg, hvor jeg skal hen nu. Så... Kommer du? Hvad så? Hvordan var det, man tilkaldte ham? Jeg kan ikke engang huske det. Og... Så nu kommer han. Så skal vi have den der ting der. Så, hallo? Blev hun af? Oh my god, man. Skal du ikke med? Hold så. Og så skal vi herud. Tror det er, ja. Jamen, det var da godt, de der zombier kommer. Det er da godt nok irriterende. Åh, her. Her vi skal hen. What? Åh, det er hende, der skal bruge den. Det var jeg kan huske. Jo, det var rigtigt. Jeg skulle bare en lidt længere ind. Hej. Hej. Oh. Væk, væk, væk.
Ej, nu bliver jeg til zombie. Hvad fanden? Hvad sådan er der derinde? En jewelry box. Jeg vil gerne vide, hvad der er derinde. Sølvring. Åh, nej.